Det er kraftedeme løgn. Problemer med bil, det er ikke hele. Ja, goddag Kiel. Det er Nikolaj Sommer. Ja, goddag Sommer. Hvad kan vi gøre for dig? Jamen, jeg har fandme problemer med motorlampen. Har du serviceaftale på? Nej, det har jeg så ikke. Så bliver det nok en 800 kroner jo. 800 kroner? Morakker. 800 kroner. Jeg skal fandme ikke tage råd på mig. Så. 800 kroner sparet.